Nå. Ja. Ja, så blev han ikke genvalgt på den måde. Det er Claus, der har fået ferie. Han har lovet, at vi skal have solskin og dejligt vejr. Det er der indfældes. Det er der også. Så den kommer sikkert lige om lidt. På bestyrelsens vegne, velkommen til årets standardrejsning. Sikken dag, solen skinner ikke. Dagene bliver længere og længere, og vi skal snart tilbringe mange timer i vores rette element. Ikke i. Jeg er sikker på, at vi alle glæder sig. For husk nu, at vores hygge legeplads kan være våd og forudsigelig. Ha' respekt for den. Klubber og foreninger er forpligtende fællesskaber. Det er vores også. Ja, jeg forstår. Du. Vi skal hjælpe med til, at vi alle får det bedste ud af vores. Husk at informere bestyrelsen, hvis der er noget, du er utilfreds med, eller noget, du vil have, bestyrelsen skal tage sig af. Der er 70 medlemmer, som der ikke er tilmeldt sig bådklubbens hjemmeside. Det vil sige, at de går glip af det nyhedsbrev, som Claus holder os orienteret om, hvad der foregår i klubben. Gå ind på hjemmesiden, og så får jeg tilmeldt, hvis der skulle være en af jer, der ikke er det. Er nogen af jer, der ikke er det? Hvad er der straffen? Har I meldt jer til alle sammen? I er altså ikke? I er nogle af de der 70. Det der vil ske i klubben den nærmeste fremtid, det er, at den 29. april, der foregår der noget over i Fredericia. Det er dem, der sejler kapslæs. Der er informationsaften derovre. Og så inden længe, der vil vi lave en kapslæsaften herovre inde i klubhuset Strid, hvor at de medlemmer, som der mangler på mål deres sejl, de kan få mål sejl den aften. Derfor kommer Torben fra sejlklubben, Fredericia Sejlklub. Og så har bestyrelsen vedtaget, at vi vil sælge alle juniaktiviteterne, de optimistjoller, der ikke har været brugt i mange år, og så videre, så videre. Der vil vi sikkert holde et loppemarked hernede, hvor vi vil indbyde alle medlemmer til også at få solgt deres stumper. Den 4. juni, der er skippermødet vedrørende pinsetur. Og den 18. juni, der er vi er helt sikkert en uforglemmelig sommeraften, hvor klubben vil lave et tractement ud over det almindelige. Lars og Arne, dem der tidligere var oppe på madgalleriet, de kommer og sørger for, at det hele bliver rigtig godt. Så som der er nyt, der vil klubben hver onsdag, den første onsdag i hver måned, have et eller andet arrangement, så sæt den onsdag af. Vi starter fra september med det. Så med til sidst ønsker vi at få en rigtig god sæson, og alle vil færdigstå ud med respekt. Flagmasteudvalgets en af flagmasteudvalgets formænd, Uffe, vil nu have standard. Så vil vi udbringe et leve for Strid Bådklub. Skal du ikke have en marker til at hjælpe dig? Ja, det har du. Nu er vi mål. Ja, nu er vi mål. Ja, nu er det. Nej, kan vi kigge fri? Og skal vi lige have 3 hurra, 3 lange. Strid Bådklub, længe leve. Hurra! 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 Inden længe, men nu så går vi over i klubhuset, så får vi lige, skåler vi lige, og så kl. 12, så er der skipperlapskors. Ben Sommer og Company står for traktementet, og det er ganske gratis. God sæson.